Og det er gyserspil, eller hvad? Det er gyserspil. Okay. Og det er sgu da mig. Hej. Hvad er død og skræk? Skal jeg have nogle info på, ikke? Ja, det er heller så er det sådan lidt. Bare højtaler, det er bare højtaler, altså. Hvad er det for noget? Men Jørgen hen er... Nej, det var til ham. Jørgen er meget mere cool end jeg. Nej, jeg er ikke meget mere cool. Jeg tror bare ikke, at jeg reagerer lige så voldsomt, men når jeg bliver rigtig skræk, så siger jeg altså også... jeg har ikke meget for gyserspil. Ja. Det bliver fucking godt, det her. Det bliver rigtig godt. Ved du, hvad du går ud på? Jo. Det gælder om at holde i længsted, okay. Hold ikke 12-13 minutter, du kommer op til. Nå! hej. Jo, du har 12-13 minutter. Så er du klar. Ej, jeg sidder allerede og sveder. Der er så meget et eller andet pisse nederen herovre. Prøv at se, skal vi indstille kameraet til de lave personer. Er så slet? Er det fordi, jeg er lav? Er det fordi, jeg er lav? Sådan der. Ej, jeg tager... 10 sekunder, jeg tør ikke. God start. God start. Ah, hallo der! Nej. Selvom med gangen der, ikke? Først sådan her deo-ko, så stanker jeg. Det er nervøsitet, der stinker helt ikke? Det er sgu bare i orden. Kender du det, der hedder SCP? Nej. Det er bare det, jeg vil høre. Jamen, jeg skal mega meget skide lige nu. Så jeg er virkelig bange for, hvis jeg får det største chok, jeg bare ligger den sygeste dig. Jeg er virkelig... Det eneste, du skal tænke på, er den flot fyr, der sidder der. Det er så shout-out til Fisken TV. Ja. Jeg har brug for det ikke. Nej, det er han. Jeg har bare til computeren og lavet montage af det bagefter. GG. Brugte hun en time på at komme hertil? Hvad? Brugte hun en time på at komme hertil? Rigtig langsomt. Hallo. Det er den modsatte vej. Du kom derindfra. Fuck, this is so scary. Jeg er fucking dårlig til horror games. For hver gang... Eller hver gang du går nedad, så er chancen... Jeg troede det. Jeg ligger bare under. 10. Hvor langt kom de andre? Den længste er omkring 40. Så hvis du vil være den bedste, så... Der er bare sådan lidt blod rundt omkring. Og jamen det er også dejligt, altså hvem... Det er hvem... så dejligt med lidt blod. Ja, altså det er dejlige farver, og... Der er nogen, der har hygget sig, der forsvandt lyden. Det må ikke være for højt. Du må undskylde, hvis jeg skriger. Du må undskylde, hvis jeg skriger på et tidspunkt. Skræmmer det for til at skræmmer lidt? Det er bare sådan, at jeg kan skræmme dig. Okay. Shit, man. Det var bare en lydeffekt, det der. Fuck noget pis. Det var kun lydeffekt. Ren lydeffekt, altså. Men altså, jeg er meget sensitiv for satan, mand. Ej, det havde været 100 gange klammer, hvis der var mørkt i hallen, tror jeg. Ej, nu ved jeg, hvem der skal teste spillet, når det bliver opdateret. Lad være med at snakke til mig, din... Hvis vi ikke havde en samtale, hvis du sad helt alene... Sådan... Ja, så havde jeg slukket for længst. Altså, det havde jeg. Ej, så var du ikke gået ind, eller hvad? Nej, så jeg kunne aldrig nogensinde finde på at spille det her spil selv. Wow, fuck. Du gik lige ind i ham. Okay. Okay. Sådan der, så kan jeg godt komme frem. Klamt. Altså, jeg har en meget, meget gammel video, hvor jeg spiller SAP, hvor jeg siger, kom af mit bro, jeg er ikke bange for dig. BANG! Og så siger jeg bare, nope, og så slukker jeg spillet. Stop med hjertebanken. Det er ikke sjovt. Når lyset kommer igen, så vent lige 5 sekunder. What the good old Yoshi? Oi! Der er lyd. Så skal jeg stikke af, ikke? Ellers er det fordi, du gik for hurtigt ned. Altså. Nå, det må man heller ikke. Men det vil sige, nu er jeg fucked. Der skal jo gå i firkanter. Oh shit, okay. Fuck. Firkanter. Vi skal dreje med 90 grader. Dreje sådan 90 grader, sådan der. Hele tiden. Jo tættere på portalen, desto sejere er du. 90 grader, han er lige ved siden. Er lige ved siden af den. 90 grader sådan hele tiden. Der er nogle firkanter, Daniel. Det der er ikke en firkant. Det er firkanter, hvad er det der for en firkant? Okay, han er væk. Nej, okay. Han er der, man. Nej, det var en shit. Det der, det er lige ude, Daniel. Det er ikke en firkant. Lav nu Pythagoras. Det er trekanter, Jon. Det er trekanter. Ja, men det er lige meget. Forvirre ham, duke ham. Oh, fuck, det er gay det her. Jeg går for sgu bare forbi. Ah, pis. Det måtte du ikke. Lige pludselig stod han der, så var det sgu ikke så meget, jeg kunne gøre. Prøv lige et eller andet, der pre-alpha stod der eller sådan noget. Gjorde der ikke det? Ej!
jeg ved bare, at der kommer noget på fucking hjørnet. Det er ligesom Slender, det her. Det er ligesom Slender. Det sagde du ikke. Det sagde du ikke, det der. Du er så grim. Fuck, du er grim. Ja! Ja! Oh, du var så tæt på. Oh my god, fuck, du var tæt på. Vi har... Hvad? Ja, de klapper. De klapper alt, de slår den. Ja, ja, det er det. Det er det. Det er det. Det er ikke noget andet. Der er jo 211. Jeg er nået længst. Gå tilbage. Når det bliver mørkt, skal du gå tilbage. Er du sikker? Er du sikker? Der bliver stadig mørkt. Jeg har været med til at lave spillet. Der bliver stadig mørkt. Jeg har været med til at der bliver ikke mørkt mere. Man kan bare se. Det er jo bare lige på skærmen. Hvad gjorde du med Alexander? Det var ikke mig, der gjorde det. Jeg fik Sofie til at tage hans... Gå der og kravle under og så tage hans ben. Ej, hvor var det sjovt. Der kommer noget nu. Til, nej tak, jeg vil ikke have en skid. Det der kan jeg ikke lide. Det vil sige, at jeg er nået til det punkt. Jeg kan høre ham, mand! Ja, men det kan vi ikke. Nej, det er sgu da godt for jer. Fuck, det er klamt. Det er dig, altså. Det er meget sjovere. Altså, jeg vælter. Jeg holder stolen, okay? Jamen, så smadrer jeg dig. Altså, det er ikke godt, det her. Det er fint nok. Det er det værd. Det kommer på YouTube for helvede. Er det ham? Bum. Det er så mærkeligt, det der gjorde den sidste også. Hvad? Det er fordi, det gør han i spillet. Jamen, det er sådan, han går. Sidste også, han gjorde John. Hvorfor stoppede lyden? Nej, jeg kan ikke lide det her. Hvad er rekorden i det her, shit? John og... Kan jeg dø i det, eller hvad? Er der en mulighed for, at jeg kan overleve, eller hvad? Du kan sagtens overleve, du skal bare spille rigtigt. Ah, what the? Hvad siger du også en der? Fuck dig af! Jeg kan ikke se, hvad du har været væk fra. Jeg kan væk fra det igen! Okay! Nej, vent, han er der stadig. Han er der stadig. Du er næsten død. Hop, den er vej. Jukes for days. Jeg har faktisk lige når musikken bliver lidt anderledes. Fordi den laver sådan... Som der. Altså det, jeg gjorde i min egen video, det var sådan at komme ned og så gå, og så ville jeg kigge på skiltet, og så bare bang, så hoppede du ud af væggen. Der var en, der fik en sms lige så. Fuck mig! Wow. Hej. Nå, der døde jeg. Det var der. Okay, det var der, hvor jeg gik bag. Du døde desværre. Ja, det er ikke. Det er fedt nok. Det gør jeg bare. Ej, fuck, det er klamt. Ej. Altså, jeg kan godt forstå, at du sidder og griner af mig, men du ved præcis, hvad der sker. Fuck, nej, det er klamt. Jeg ved ikke, hvornår det sker. Du ved bare, der sker. Jeg ved, hvor det kan ske. Hende pigen der, hun kom bare løbende til mig lige pludselig. Hvorfor stopper den musikken? Hvorfor stopper den? Hvorfor stopper lyden? Hvor skal jeg hen? Ej, ikke sådan et hul. Nej. Der er ikke sket noget. Hvorfor er der ikke sket noget? Jeg græder lige om lidt. Jeg mener det, jeg græder lige om lidt. Hvorfor er der ikke sket noget, Mads? Så er du far. Ej. Det her er lag nummer 6. Ja. Okay, lige nu er det... På et eller andet tid kommer der sikkert bare noget in my face. Det var godt timet. Ja, det var faktisk meget godt timet. Sådan der. Nu er den væk. Hvor er væggen? Nej, den er... Hvor er gangen, hedder det? Det der. Sådan der, GPS. Med den første, vi havde, der gik du okay. Sådan cirka... Ja, det var musikken, der lige... Ja, okay. Med den første, vi havde, der gik man sådan cirka dobbelt så langsomt. Sådan der... Ej! Der er et hul der. Ej. Der er et eller andet ord bag mig. Ej, what? Jeg vendte mig om. Ja, du... Musen er sensitiv. Hvad er det lige på en gang? Ja, selvfølgelig. Ej, det er fandme for klamt. Fucking lortet gelænder, mand. Jeg ved bare, der er et eller andet lort, der står i midt lokal og kigger på mig, mand. Hvorfor er det her rum så stort?
Vi fortsætter. Prøv at være med at forstyrre ham. Han er skræmt nok i forvejen. Fuck, mand. Nej, nej, nej. Lad være med at gå nedad. Alexander var så tæt på at slå John John. Og hvor meget var det? 37? 37. Altså, jeg kommer ikke til at reagere så meget på andet. Det er ret tydeligt. Jeg hader, når musikken forsvinder, og jeg ved godt, at det er sikkert sådan. Ikke. Det bliver klamt efter 20. Ej, jeg vender mig ikke om, mand. 100 p. Ja, ja, ja. Sådan der. 7, ikke? Jeg skal lige teste det her. Fuck, mand. Okay, hvor langt er vi nu? 14. Ej, det er klamt, mand. Mangler kun 23 for... Eller 24 for at slå rekorden. Ja, jeg kommer ikke meget længere, altså. Lige om lidt... Åh, oh, okay, det var ikke den værste, den der. Jeg kunne godt have fået et større chok. Men det skulle lige passe, der kommer et eller andet spil lige om lidt, mand. Ej, hvor var det godt. Jeg er ved at få hjertesvop, mand.